Det er tredje gang i dag. Jeg holder længe ud. Nå, du er nok ved at puste liv i dyren. Mund til motormetoden, hva'? Jamen, det var fordi, at en kuj, og det er jo tredje gang, og så nu er den også helt død. Ved du hvad, du? Jeg kigger hende lige efter i krogene nu. Så er der en op med hende. Så forstår jeg, at bærer den er så lam, mand. Der er ingen kværn i. Der er ingen kværn. Er der ingen motor i, mand? Den har du fået billig. Jeg købte den jo dengang, at de havde skoleviser, der var de jo billige. Motoren ligger jo bag i, mand. Det er en røvskåber, mand. Nå, vi skal alligevel lige hen på værkstedet. Hvad med at få nogle skørter på hende? Skørter? Så jeg får forlænget kofangeren lidt, så du ikke får en del lort op i undervognen der. Ved du hvad, den får du lige her. Nu skal du se her, du. Nå, det er jo en sport, den her. Ja, der så ligger der en fodbold i bagruden, kan jeg se. Nu vil vi se en gang. Nå, elastikken, den ligger dobbelt. Turbo, du, mand. Ved du hvad, skal der ikke også lige have en læderstue i? Jeg har lige købt møbler. Ja, det har du da i allerhøjeste grad, du. Så tænker jeg på nogle andre sutter, hvordan kan det på? Sutter? Ja, dem får du lige 4 af der, på de der fine følge der. Og så løft røven lidt, vil du ikke have det også? Løftet røven? Ja, bare lige sådan 2 stive bag i der. Det sagde jo noget i går, mand. Nå, det får du også i, du. Ved du hvad, jeg fik en idé, der gik rundt om. Ved du hvad, hvis vi lige rykker toppen af og sætter en filthat på, det vil være altid. Nej, ikke toppen. Og det ordner vi lige. Ved du hvad, bare sæt dig ind, du, så smider vi lige op på fejebladet. Fejebladet? Hey du, ved du hvordan man fordobler brugvognsværdien på en Skoda? Nej, den der kan jeg ikke lige huske. Man fylder den bare helt op med benzin. Nå, nu kan jeg godt huske den, ja.